Jeg ved godt, at I ikke kan se mig, men jeg skal prøve at tegne min hund. Først har vi ansigtet. Og så har vi hans pølsekrop. Så har vi hans hale. Hans ben. Jeg ved godt, det ligner en and. Hans ben. Og hans arme. Ja, okay, det er en FUCK-finger. Og så hans øjne, hans mund, hans ører, og hans tæge. Den lige op over øje. Og så har han en D. Der er en lille shape. Se, det er min grimhed. Wow. Nu skal jeg prøve at tage min storesøster. Vi har hendes hoved. Nej. Vi har hendes hoved her. Hendes krop her. Hendes arm. Og det er meningen, at jeg skal tegne så grimt. Du-di-du-di-du. Altså, jeg kan tegne pænere end det her. Hendes øjne. Mund, hendes hår. Det er min storesøster.